Tone og udsagnsord, dansk-arabisk, dag 53, bydeform, datid og førnutid. Lær. Jeg lærte. Jeg har lært. Lær. Jeg lærte. Jeg har lært. Læs. Jeg læste. Jeg har læst. Læs. Jeg læste. Jeg har læst. Løb. Jeg løb. Jeg har løbet. Jeg er løbet. Løb. Jeg løb. Jeg har løbet. Jeg er løbet. Løft. Jeg løftede. Jeg har løftet. Løft. Jeg løftede. Jeg har løftet. Lån. Jeg lånte. Jeg har lånt. Lån. Jeg lånte. Jeg har lånt. Lås. Jeg låste. Jeg har låst. Lås. Jeg låste. Jeg har låst. Mangel. Jeg manglede. Jeg har manglet. Mangel. Jeg manglede. Jeg har manglet. Mist. Jeg mistede. Jeg har mistet. Mist. Jeg mistede. Jeg har mistet. Mistænk. Jeg mistænkte. Jeg har mistænkt. Mistænk. Jeg mistænkte. Jeg har mistænkt. Mød. Jeg mødte. Jeg har mødt. Jeg er mødt. Mød. Jeg mødte. Jeg har mødt. Jeg er mødt. Må. Jeg måtte. Jeg har måttet. Må. Jeg måtte. Jeg har måttet. Nærm dig. Jeg nærmede mig. Jeg har nærmet mig. Nærm dig. Jeg nærmede mig. Jeg har nærmet mig. Opfør dig. Jeg opførte mig. Jeg har opført mig. Opfør dig. Jeg opførte mig. Jeg har opført mig. Oplad. Jeg oplod. Jeg har opladt. Oplad. Jeg oplod. Jeg har opladt. Oversæt. Jeg oversatte. Jeg har oversat. Oversæt. Jeg oversatte. Jeg har oversat. Planlæg. Jeg planlagde. Jeg har planlagt. Planlæg. Jeg planlagde. Jeg har planlagt. Præsenter. Jeg præsenterede. Jeg har præsenteret. Præsenter. Jeg præsenterede. Jeg har præsenteret. Prøv. Jeg prøvede. Jeg har prøvet. Prøv. Jeg prøvede. Jeg har prøvet. Put. Placer. Jeg puttede. Jeg placerede. Jeg har puttet. Jeg har placeret. Put. Placer. Jeg puttede. Jeg placerede. Jeg har puttet. Jeg har placeret. Regn. Det regnede. Det har regnet. Regn. Det regnede. Det har regnet. Rejs. Jeg rejste. Jeg har rejst. Jeg er rejst.
Rejs. Jeg rejste. Jeg har rejst. Jeg er rejst. Reparer. Jeg reparerede. Jeg har repareret. Reparer. Jeg reparerede. Jeg har repareret. Reserver. Jeg reserverede. Jeg har reserveret. Reserver. Jeg reserverede. Jeg har reserveret. Respekter. Jeg respekterede. Jeg har respekteret. Respekter. Jeg respekterede. Jeg har respekteret. Ring. Jeg ringede. Jeg har ringet. Ring. Jeg ringede. Jeg har ringet. Ryd op. Jeg ryddede op. Jeg har ryddet op. Ryd op. Jeg ryddede op. Jeg har ryddet op. Ryg. Jeg røg. Jeg har røget. Ryg. Jeg røg. Jeg har røget. Råb. Jeg råbte. Jeg har råbt. Råb. Jeg råbte. Jeg har råbt. Samarbejde. Jeg samarbejdede. Jeg har samarbejdet. Samarbejde. Jeg samarbejdede. Jeg har samarbejdet. Savn. Jeg savnede. Jeg har savnet. Savn. Jeg savnede. Jeg har savnet. Se. Jeg så. Jeg har set. Se. Jeg så. Jeg har set. Se TV. Jeg så TV. Jeg har set TV. Se TV. Jeg så TV. Jeg har set TV. Sejl. Jeg sejlede. Jeg har sejlet. Sejl. Jeg sejlede. Jeg har sejlet. Send. Jeg sendte. Jeg har sendt. Send. Jeg sendte. Jeg har sendt. Sid. Jeg sad. Jeg har siddet. Sid. Jeg sad. Jeg har siddet. Sig. Jeg sagde. Jeg har sagt. Sig. Jeg sagde. Jeg har sagt. Shop. Jeg shoppede. Jeg har shoppet. Shop. Jeg shoppede. Jeg har shoppet. Ski. Det skete. Det er sket. Ski. Det skete. Det er sket. Skift. Jeg skiftede. Jeg har skiftet. Skift. Jeg skiftede. Jeg har skiftet. Skin. Solen skinnede. Solen har skinnet. Skin. Solen skinnede. Solen har skinnet. Skrig. Jeg skreg. Jeg har skreget. Skrig. Jeg skreg. Jeg har skreget. Skriv. Jeg skrev. Jeg har skrevet. Skriv. Jeg skrev. Jeg har skrevet. Skynd dig. Jeg skyndte mig. Jeg har skyndt mig. Skynd dig. Jeg skyndte mig. Jeg har skyndt mig. Skæld ud. Jeg skældte ud. Jeg har skældt ud. Skæld ud. Jeg skældte ud. Jeg har skældt ud.
Skær. Jeg skar. Jeg har skåret. Skær. Jeg skar. Jeg har skåret. Skændes. Jeg skændes. Jeg har skændes. Skændes. Jeg skændes. Jeg har skændes. Slap af. Jeg slappede af. Jeg har slappet af. Slap af. Jeg slappede af. Jeg har slappet af. Sluk. Jeg slukkede. Jeg har slukket. Sluk. Jeg slukkede. Jeg har slukket. Slut. Jeg sluttede. Jeg har sluttet. Slut. Jeg sluttede. Jeg har sluttet. Slå. Ram. Jeg slog. Jeg ramte. Jeg har slået. Jeg har ramt. Jeg er ramt. Slå. Ram. Jeg slog. Jeg ramte. Jeg har slået. Jeg har ramt. Jeg er ramt.